Den første ting, du skal gøre, når du møder ind til en vagt, er at skulle iklæde dig din uniform. Den får du ved at benytte dit adgangskort, som er kodet til at kunne bruges ved en af vores 2 unimater. Når du sætter kortet i kortscanneren, kommer de mulige uniformsdele frem på skærmen. Størrelsen på din uniform kan foruddefineres. Hvis den er det, vil unimaten automatisk foreslå, at du trækker et sæt. Dette godkender du med et ja. Ønsker du mere end et sæt, vælger du nej og taster det antal, du ønsker, dog maks 3 sæt. Når din uniform kommer frem, er det vigtigt, at du først tager den af bøjlen, når den grønne lampe lyser. Tages den af, mens lampen lyser rødt, vil unimaten melde fejl. T-shirts, strømper osv. finder du i depotrummet lige ved siden af unimaterne. Når du har trukket din uniform, går du mod flexgarderoben, som alle studerende og elever skal benytte i deres praktikker på sygehuset. Når du går fra unimaten, gå i højre side af gang på grund af kørende trafik. I flexgarderoben tager du dine arbejdssko, du har sat på skoreolen. Følg altid vejledningen til flexgarderoben, der ligger i posen sammen med adgangskortet. Vejledningen hænger også på væggen i garderoben. Når du er færdig med din arbejdsdag, afleverer du din uniform på en af afleveringsstationerne. Der sidder en lille chip i hver beklædningsdel, der er trukket i unimaten, så det er derfor vigtigt, at du afleverer en del af gangen. Hvis en beklædningsdel skal til reparation, skal du trykke på den røde knap, inden den sendes til vask. Det er vigtigt, du husker at aflevere uniformen, da det ellers ikke vil være muligt at trække en ny til din næste vagt. Der vil være personale tilgængelig ved unimaten alle hverdage mellem 6 og 15:30, så tag endelig fat i dem, hvis du har brug for hjælp. Det er også dem, der kan hjælpe dig, hvis du skal have ændret din foruddefinerede størrelse på din uniform.